kommer ind ad døren, til venstre for døren, bag døren faktisk, så har vi min sådan jakketingling, hvor jeg bare hænger mine jakker, og der er sådan en quote, og så er der min Daisy parfume, og så er der bare sådan nogle fine krus og sådan, og så har jeg sådan Kokyo cap med. Og så vi skal videre, så går vi hen på mit bord, og der har vi sådan en sådan stearinlysholder fra Hey, og så har vi min Levi's pose, hvor jeg bare sådan har lidt små ting i, og så har vi et lille billede af mig. Og så har vi bare min computer, og så har vi sådan et læderbind, hvor jeg bare sådan skriver en masse ting i, hvis det er sådan nogle idéer. Sådan. Og så har vi et lille bord ved sådan et skrivebord, hvor jeg bare har en masse ting i. Ned her, den her kommode, reol, skuffe, tingling. Så har jeg den øverste skuffe. Ud af de tre, der har jeg sådan lidt makeup og nogle neglelakker og sådan nogle produkter og sådan noget creme og sådan. Og nogle parfumer og sådan hand sanitizer og sådan noget. Og så går videre ned i den næste skuffe. Der har jeg alt muligt mærkeligt. Jeg har sådan highlighters, og jeg har sådan en saks og en saks mere og nogle tuscher. Og en, der sidder sådan lidt på skruet der. Og så har jeg de her stick-on ting, og så har jeg sådan en notesbog. Jeg har alt muligt mærkeligt her, simpelthen. Det er en rodeskuffe. Og her, der har jeg en masse fagbøger, som jeg gerne vil læse og sådan. Og der har jeg sådan min ansættelseskontrakt og sådan alt muligt mærkeligt. Ja. Og det var sådan lige herovre på den her side af væggen. Og stolen, den har jeg fået af min bedstemor sammen med det der skin. Det her lamme noget. For. Hvis vi så går herover, der har vi min seng først og fremmest, det der jeg bruger mest tid, og der er nogle sådan lyskæder og noget. Og så har vi de sko, jeg bruger sådan oftest, det er de her tre par, der sådan står øverst. Og så har jeg nogle par nedenunder, det er min Force, og det er min Jays, og der er sådan nogle sandaler, de er lidt utydeligt at se lidt der, men det er nogle sandaler. Så har jeg min Converse og nogle Onitsuka Tiger, og så min Vans. Og så har vi min seng her, hvor jeg har helt vildt mange puder. Et par quotes på nogle af dem, og så lidt. Og så et uldtæppe, som krasser, men det er helt vildt dejligt varmt. Og så herover der har vi mit natbord, som jeg har fået min farfar, og den her har jeg fået min farmor. Og det er sådan en krukke, det skulle egentlig være til noget plante noget. Men jeg har bare mine høretelefoner i, og så har jeg mit vækkeur. Og så herinde, der har jeg en kop. Og så har jeg sådan en fjernbetjening til min lys heroppe, som jeg nok skal fortælle mere om. Og så har jeg en masse lader, fordi at jeg løber altid tør for lader. Så der er en masse der, som min powerbank og sådan nogle bøger, jeg kan læse i. Ja. Og så har vi ellers mit vindue her, hvor der står sådan 3 billeder. Det var bare egentlig, fordi jeg synes, mit vindue var lidt tomt. Ja, så her der har jeg mine smykker, sådan jeg har nogle armbånd, og jeg har helt mange sådan, jeg skal lige få den åbnet, smykker herinde, sådan og sådan noget. Og den beholder jeg bare i kasserne, fordi at, så får de ikke for meget luft, og så bliver de ikke beskidt og sådan noget, så det er fint nok. Og så her har jeg nogle tasker, det er min bæltetaske, og så min pung, og så en anden sådan lidt skuldertaske, og så min dagetoilettaske, og så sådan en lille minipung, hvor jeg har min kort i og sådan noget. Og så min dagetaske, min store sorte en. Og hvis vi går lige ovenover, der står der en krukke med et lys i. Det er et falsk lys, fordi at ellers kommer jeg til at brænde hele huset ned, tror jeg. Men altså har jeg den her kurv, som er lavet sådan noget hønsenet. Og så der er en masse violonblader og lidt forskellige modblader og sådan noget i. Og så hvis vi går herop, der har jeg sådan noget med make-up. Jeg har min børster der, og så har jeg sådan noget, det jeg bruger sådan tit og ofte. Og så har vi mig derinde. Ja. Og så har vi noget af mit andet her, sådan lidt noget jeg ikke bruger så tit, men noget af det bruger jeg, men det kan bare ikke stå i den her. Og så har jeg min kabukebørste og så en palette hernede, og så har jeg mit lys, hvor alle mine scrunchies de er lige derinde. Og så har jeg nogle poser her. Det var da jeg var i London, der var jeg inde og købte nogle solbriller. Dem kan Jesper se, og så her er der bare en masse poser i til min skraldespand og sådan noget.
Og så her er min fine anordning med min lys, som mig og min far har lavet. Og den kan der skrues op og ned for sådan noget. Sådan en lysstyrke. Og hvis jeg går herned, så er der bare 2 kasser her ved siden. Det er fra min MacBook, og det der det er fra mit lammeskin, som jeg havde fået min bedstemor. Og så her har jeg i den her kasse, der har jeg en masse bøger også. Og så nede i den der har jeg min barndomsbog. Den her, hvor der er en masse, det er fra mit barnedåb det her, så der er alle mulige børnebilleder af mig. Ja, så fik vi lige det med. Men ellers så har jeg en masse bøger, og de fleste er for John Green, fordi at jeg elsker seriøst John Green. Og så her, der har jeg de solbriller, jeg taler om. De er her, ja. De får lige lov til at stå der som en kaktus og noget short eller sådan noget. Og så her har jeg også en masse bøger, og her har jeg noget mappe, noget med en masse farvepapir og sådan noget. Hernede der har jeg min duftlys, og der er min sygekasse. Jeps, det var så lige det her område. Hvis I så går herover lige ved siden af min reol, så står der sådan en kæmpe skab, og det er bare helt hvidt. Før havde det også nogle sådan håndtag, men jeg har puttet nogle nye på, for ligesom at shine det lidt op. Og hvis vi nu åbner den første her, den store låge, der har jeg bare sådan lidt tøj dernede, sådan undertrøje og sådan noget, hvis jeg skulle bruge det. Og så har jeg min taske, og så har jeg sådan lidt private stuff der, og så har jeg også lidt private stuff der, og så har jeg alle mine bukser og sådan noget, og sådan nogle af mine bluser, og så nogle sportstøj, og så nogle flere bukser, og så hernede er der også nogle topper og sådan. Så ja, det er ikke så spændende. Hvis vi så åbner her, der har jeg alle mine t-shirts, mine nye velour, og så nogle bluser og nogle t-shirts og sådan. Ja. Så de hænger bare derinde. Og så hvis vi går herop, så har jeg sådan noget julekalender noget der, og så har jeg noget for min konfirmation, og så sådan en mærkelig maskine, og så noget til noget kort, og hernede er der også en masse ting til min kort. Og herinde, der er der sådan noget som en symaskine, og det er min symaskine, og sådan noget ekstra til min symaskine. Yes. Og dernede i de der 2 skuffer, der er en masse af skrammel til. Altid lækkert med det. Det er altså nogle ting, jeg måske... Ej, det var min badekåbe, den er faktisk ret dejlig. Men det er ting, jeg ikke sådan magter at smide ud, eller sådan ting, jeg får brug for, selvom jeg aldrig bruger det. Men ja. Ja, det var så det for i dag. Jeg håber, I nåede at se med. Like og abonner, hvis I vil se mere til mig. Du må have det godt.